her, og jeg vil starte med at sige tusind tak for alle de kommentarer, likes og alt det, jeg får på de her ting, jeg lægger ud. Det betyder rigtig meget for mig, det er jeg rigtig glad for. Tak for det. Det er super fedt, at I abonnerer, det er super fedt, at I skriver, hvad I tænker og hvad I gerne vil høre mere om. Så det, det prøver jeg også at gøre noget ved i den her video, fordi i den her video, der skal vi snakke om pentatonskalaen igen. Men jeg lavede en video for noget tid siden, hvor jeg fortalte om, hvor fantastisk værktøj, jeg synes, pentatonskalaen er. Og det er der kommet sindssygt meget god respons på, så det er meget naturligt at fortsætte lidt ud af den tangent. Jeg synes jo, som jeg også sagde i den sidste video, at pentatonen er et monstergodt redskab. Og i den sidste video, der viste jeg jo ved at bruge den ganske almindelige molskala, hvordan du ved at bruge den på forskellige måder kan få helt nye farver frem over andre molakkorder, og hvordan du også kan bruge den over majakkorder, og på den måde få en masse nye farver på din palette, ved at egentlig at spille ting, som du allerede har skudt ind i fingrene. Vi skal fortsætte lidt med det. Sidste gang, der nævnte jeg også, at hvis man havde mol pentatonskalaen og sænkede kvinten, hvis man nu tog den ganske med A-mol pentaton, som vi har her. Hvordan man så får en super god farve, der passer med mol 7 på 5 akkorder. I dag skal vi kigge på en anden tone. Fantastisk at lave en hel video om en tone, ikke? En anden tone, nemlig syveren. Ved at ændre syveren, ved at sænke syveren en halv tone, så det bliver til 16, så egentlig spiller man en A-mol 6 pentaton, men det giver dig en masse nye super fede muligheder. Tit, hvis man spiller lidt dur-agtig blues, så går det fint. Og spille sådan lidt pentaton blues skala hen over A. Så bender man måske lidt på tertsen og laver den lidt duagtigt, så slipper man afsted med det. Så kommer udfordringen, når den så skifter til D, for eksempel D7 eller D9. Hvad gør man så der? Hvis man fortsætter med at spille A-mol, pentaton eller A blues skala, så egentlig, så tror jeg, mange ubevidst låser sig selv, fordi den her tone lyder ikke nødvendigvis super godt mod D7's terts, som er den her tone. Så når man ender på den, så ender man tit med at så bende. Og så indtil man kommer tilbage igen til A. Og der er det her fantastiske redskab A-mol pentatonen, men A-mol 6 pentatonen pludselig bliver din bedste ven og kan hjælpe dig i de her løsninger. Eller er løsningen til det her. Nemlig, hvis du tager, der har vi en 7'er, den ender vi til 6'eren. Så hvis 7'eren kommer her, så strækker jeg ned med pegefingeren og når 6'eren. Så har jeg pludselig tertsen til den her D7. I princippet så svarer det til, at du spiller en D9 arpeggio. Men se, der er jo igen en af de der super fede fordele, jeg hele tiden reklamerer for med pentatonskalaen. Nemlig, at ved at du egentlig bruger noget, du allerede kan, nemlig pentatonskalaen, og ændrer en eller anden tone, så forholder du dig stadigvæk til den, frem for at sige, i dag skal du lære en D9 arpeggio. Og når du har lært D9 arpeggioen, så skal du lære den i 5 andre omlægninger. Men altså, hvis man kan pentatonskalaen, så nu skal du egentlig den pentatonskala, du kan. Nu skal du bare lige finde den her tone i alle omlægningerne og rykke den et halvt trin. Så har du pludselig det her nye værktøj. Det er meget mere tilgængeligt, synes jeg, og jeg synes, det er en super fed tilgang, som i hvert fald er meget brugbar for mig. Så det vil sige, at jeg tager A-mol pentatonen, spiller 6'eren i stedet for 7'eren, går ned og gør det samme her. Og så har jeg den her nye farve, der passer til D9. Jeg prøver lige for sjov at sætte et groove på, hvor jeg som bare spiller over A-mol 7 og D9, hele tiden skifter mellem de to. Og så prøver jeg at spille A-mol pentaton, A-mol, måske besniger der så lidt blues ind, A-mol røgslør hen over den, også når den skifter til D, sådan at du vil høre den farve, den tror jeg, du kender rigtig, rigtig godt. Og så bagefter,
så prøver jeg lige at sige hallo. Og så, så skifter jeg til, sådan, at jeg spiller den her D-mol, eller A-mol, 6 pentaton over D9. Så skal du bare høre, hvordan det lyder. Nå, nu prøver vi her, og så ser vi, hvordan pokker det går. Mål pentatonen, der var en lille smule blues indover, men jeg kryber også udenom den der D9. Prøv at høre nu. Stoppe lidt bræt, det må du huske. Men kan du høre, at pludselig det bliver meget mere defineret, nu spiller over A-mål, nu spiller over D7. Og det gør det jo til en meget stærkt redskab, fordi pludselig kan du markere de her akkordskift, hvor man måske før i tiden har skulle spille lidt ud over det, og hvor det så også er blevet meget den samme farve hele vejen igennem. Jeg ved ikke, jeg synes, jeg har nogle gange spillet nogle numre, hvor jeg synes, så står det måske i A-mål rigtig, rigtig lang tid, og så ligesom på Q, så Q'er man videre, og så kommer man til subdominanten, som så måske er den her D9, og så løfter det sig. Det der, tromslæren går på bækkenet, hvor man gerne vil vise det. Og det går stadigvæk fint at spille alle de der A-mål pentaton ting, men her kan man pludselig lave det endnu stærkere og vise det og skifte meget tydeligt. Så jeg synes, det er et meget, meget kraftfuldt ting. Og igen, alle de ting, du har øvet, hvis du nu for eksempel øver sekvenser, så øve den samme, og det eneste, man skal fokusere på, det er, at du skal rykke nogle toner de her forskellige steder om det. Jeg prøvede omhyggeligt at putte den sekvens ind i det, jeg spillede lige før, hvor jeg spillede det opad. Jeg tror ikke, det var det, jeg spillede, men det kunne man spille. Der kan du høre, der starter med at spille A-mol 7 pentaton, som vi kender den. Skifter. Du kan tydeligt høre de her to akkordskift nu, når du er blevet introduceret til den her farve. Så, nå, okay. Og det er den tone, der gør det. Så det vil sige, det er dagens store udfordring. Det er alle de ting, som du har øvet over A-mol 7 pentaton, øv dem over A-mol 6 pentaton i stedet for, og så at sætte groove på, hvor du spiller over en D9 for eksempel i stedet for. Og så fuldstændig som jeg gjorde her, så igen, som jeg tror, jeg har sagt i mange andre videoer, så gør jeg tit det der, når jeg øver og siger, jamen, en eller to eller fire takter er noget, hvor jeg føler mig hjemme og tryg. Det er A-mol her, hvor jeg bare kan spille A-mol 7 pentaton. Og så en tilsvarende periode, hvor det nye kommer, hvor jeg ligesom skal komme ind i det på en god måde og vende mig til at gå fra A-mol 7 pentaton til A-mol 6 pentaton. Og i starten bliver det meget, og som nu her, hvor jeg prøver at vise til at sige, nu skal jeg vise skiftet og tilbage igen. Og sådan er det i starten, og det skal du slet ikke ærger dig over, fordi man skal lige vende sig til det fuldstændig som på nye løbsko. Man skal lige have dem kørt ind, og så pludselig bliver det meget mere flydende, og så kan du gå fra den ene til den anden. Så sæt dig ned, find 7'eren i din yndlings A-mol 7 pentaton, find ud af, hvor 7'eren ligger, sænk den en halv tone, så har du en A-mol 6 pentaton, som du så spiller. Det vil sige, hvis man skal sætte lidt teori og lidt regel på, så vil det sige, at den her dur 7 akkord, som vi har her, hvis man analyserer den, så er det grundtonen, så er det terzen, og så A er kvinten. Det vil sige, at man spiller A-mol 6 pentaton, for den her dur 7 akkords kvint. Det var det mest teoretiske, vi overhovedet fik sagt i dag. A-mol 6, det svarer til, at du spiller mol 6 pentaton for en dominant 7 eller dominant 9 akkords kvint. Og sidste gang, vi prøver at skifte tonart bare for at få det øl ind. Jeg har en F her, F9,
grundtonen, tertsen, kvinten, den her tone hedder C. Det vil sige, at jeg skulle spille C-mol 6 pentaton, hvis jeg skulle spille over en F9. Og hvis jeg nu skulle spille over en... Hvad skal vi vælge? Et eller andet helt underligt. Nu sagde jeg D9, blev det så. Grundtonen, tertsen, kvinten. Ergo spiller jeg... Her er det A6. Spiller jeg så over en D9. Det var det mest teoretiske, jeg kunne få presset ind i dag. Og så håber jeg bare, at du får en helt fantastisk dag. God øvning. Hej!